310. Det er rigtig dejligt, at du sådan flyver ind, og vi kommer og fortæller os lidt om udstillingen. Det er jo først, og det er jo Lones, hvad skal man sige, første større præsentation. Kan man godt sige det her i Danmark? Jo. Ja, ja, okay. Hun er jo uddannet fra Jyske Kunstakademi, som måske mange af jer ved, fra 97 startede du i hvert fald, og så videre på Akademiet af Vilde Kunste, i Wien, som hvor du blev færdig i 2004, tror jeg. Da jeg startede med at lave kunst, eller startede med at se på de ting, jeg nu lavede, som værende noget, der kunne udstilles i hvert fald, var det meget bundet til et spørgsmål om, hvad fanden kan jeg stille op i den her situation? Altså, hvad fanden skal jeg gøre med det her? Jeg er elev på et akademi, eller jeg er i et kunstrum. Jeg skal levere en ting til et kunstrum. Og det kan lyde meget banalt, men for mig var det så meget bærende i mine første værker, at det handlede om selve kunstrum i sig selv. Hvad er det, der gør, at kunstrum er lavet med den der underlige kraft, der gør, at når man hænger et værk op ind i et eller noget op ind i et kunstrum, så bliver det set på en anden måde end et andet sted. Så i starten var det altså, hvad skal man sige, en kravle langs væggen på sådan en helt bogstavelig forstand, at jeg fandt ud af, forsøgte at genoptage en snak, som måske en diskussion, som var ophørt i 60'erne og 70'erne omkring noget minimalistisk institutionskritik. Jeg vidste godt, at allerede på det tidspunkt, hvor jeg tænkte de tanker, at det var sådan lidt passé at tale om de ting, men jeg synes stadigvæk, det var spændende, og der var noget i det. Senere hen har jeg så drejet det. Hvad skal man sige? Den metode, jeg har udviklet lige fra starten, har jeg stadigvæk i behold, selvom de ting, jeg laver nu, ser væsentligt anderledes ud. Og det var sådan meget fysisk kasten så ind i forskellige helt klassiske, hvad skal man sige, arbejdsmetoder fra tegning til maleri til skulptur til, findes der mere? Nej, performance kom først meget senere, men altså jeg tog fat helt, helt konkret i de der, hvad skal man sige, metoder eller arbejdsmåder, som kunstnere nu arbejder med. En skulptur, som jeg har lavet en gentagelse hernede, var, at jeg tog de her arbejdsbukser og gipsede dem ind i noget, hedder det, gipsgase. Så de første værker, jeg producerede der, var meget afhængige af det der flow, der sker, når man altså har fingrene i materialet, og der, det ene tog det andet, og det andet tog så det næste, osv. Så det var sådan de første objekter, der foregik i værkstedet. Hvor lidt skal der til for at gøre en skulptur? En jernplade og en stang. Det, jeg har gjort de seneste par år, er, at jeg har haft en hel masse udstillinger. Jeg har været, hvad skal man sige, igen været nødsaget til at sige, hvad kan jeg ud fra de situationer, jeg er kommet i her? Hvad kan jeg med den tid, jeg har indtil næste udstilling? Hvad kan jeg med det budget, jeg har indtil næste udstilling? Det er selvfølgelig også de her banale, grundlæggende ting, som er til stede hos enhver kunstner. Hvilke materialer har jeg? Hvor stort er mit værksted i forhold til det sted, jeg skal udstille? Meget mindre, selvfølgelig. Men jeg er så begyndt at finde ting på stederne, hvor jeg har udstillet, eller brugt meget tit også selve udstillingsrummet som atelier. Fordi der findes en masse fantastiske rum, alle mulige steder, som man lige så godt kunne udnytte på den måde, altså udstillingsrum. Så det vil sige, at det, jeg har gjort meget tit, er, at jeg har sender nogle kasser forud for mig selv, altså så de ankommer før mig med materialer fra alle mulige steder, fordi de ligesom krydser over, det lapper over hinanden efterhånden, og så sender jeg nogle halvfærdige værker afsted og nogle helfærdige værker afsted. Hvis de kan lade sig gøre tidsmæssigt, så tilbringer noget tid på stedet og laver ting færdige, samler ting på stedet også, og lader tingene finde sammen på en helt anden måde, end jeg ville have sat dem sammen i mit værksted. Fordi rum, altså på den måde tager jeg også stadigvæk meget det rum, jeg skal udstille lige med i selve overvejelsen. Det er også samtidig, jeg får lov at tage andre kunstneres rester. Altså sådan en form som den her, vi aldrig selv bare har skåret ud. Så den tog jeg fra hans container og brugte den til nogle modeller, jeg skulle lave på et tidspunkt. Og så hentede jeg dem igen bagefter og brugte dem til den her. Det er en rest over fra Statens Værksted og noget avispapir. Men det er mere det der med at bevæge sig ind over de der territorier, som jeg snakkede om før, eller hvad skal man sige, den der
ekspertise, som jeg ikke selv har på alle områder, fordi det kan man ikke have. Et andet kursus, jeg var på ude på Bronzeværkstedet, et aluminiumskursus, hvor jeg simpelthen tog flydende aluminium og bare hældte ned på gulvet mellem to jernskinner, eller hvad sådan noget hedder, og malede det bagefter. Jeg har aldrig let efter et motiv på den måde. Det har ikke været sådan, at de ligesom skulle passe sammen, eller skulle ligne noget, eller ikke ligne noget, eller have en bestemt farve. Jeg har simpelthen taget en tube oliemaling og gned den ind på lærredet, og så har jeg taget en til, når den var tom. Så det har mere været sådan en meget pragmatisk tilgang til olie på lærredet. For mig handlede det ikke om at lave en præcis sådan en her, som jeg havde tænkt mig som udgangspunkt. Det handlede om at se, hvad der sker, når man jeg fik lov at komme dagen efter og valgte en farve, og fik forklaret, hvordan sådan en proces egentlig foregår, og så skulle det gå lynhurtigt. Og det var netop det der med, så fik jeg lov at klippe, og jeg fik lov at dreje, og jeg fik lov at hive og sådan noget, og stå tæt på, og det var varmt og stresset og alt muligt. Jeg skulle tage en masse beslutninger på samme tid, og det var helt fantastisk. Og det var netop det, jeg gerne ville. Det der med igen at være ind i et fremmed værksted og en fremmed måde at arbejde på, og så få lov selv. Jeg er lige så glad for at bruge en klump ler, som jeg bare har taget direkte ud af posen og ikke gjort noget ved. Det var en rest, jeg fandt over på Statens Værksted. Som jeg er ved en støbekanal fra en bronzestøberi og et gammelt kosteskaft. Altså jeg bruger støbeformen fra en bronzefigur lige så gerne som selve bronzefiguren. Lige præcis den her udstilling har jeg meget gerne ville, eller det gør jeg nok tit, det der ulogisk i at hænge et billede op over vinduerne og bruge den som bagvæg i stedet for det, som egentlig vil være logisk, at hænge billederne her. Eller stille største billede op inde i rummet nede bagved, som en rumdeler. Så det er måske lidt det, jeg starter med, når jeg sætter en udstilling op og gør det, der er mest ulogisk. Jeg vil springe, hvad skal man sige, den del af processen over i bronzestøbningen, der hed lave en form. Så jeg lavede, der findes noget rødt sand, sådan noget hårdt rødt sand, som jeg så hældte ud på hele gulvet og lavede en fordybning i, og så støbte vi den. Så, men der sker stadigvæk noget tilfældigt. Så er der en stump fra et karnevalskostyme, fra
Lissabon. Og så er der de her arbejdsbukser, jeg snakkede om tidligere, en version af dem. Der er samtidig de, hvad skal man sige, gestus eller de greb, jeg foretager mig. For eksempel vægfotografierne, som jeg snakkede om tidligere, eller det at gips mine arbejdsbukser ind, dem kan jeg godt lide at gentage samtidig. Det bliver aldrig det samme, men det er en gestus, jeg gentager. Lige på samme måde som at smøre oliemaling på et lærred. Her er igen en bronze ting, en gipssæk ud fra bronzeværkstedet, en afstøbning af den. Så er der en klud fra værkstedet for nogle år siden. Og så havde jeg altså ikke planlagt, at det billede skulle være lige så stort som, eller passe i det der vindue. Det skete sådan set på mærkelig vis. Jeg har lavet en form af noget træ, jeg lagde op og lagde nogle tæpper ud over, så havde vi sådan en cementblander og blandede det her. Det var det her tæppe, jeg snakkede om før, jeg fandt nede i kælderen, som jeg havde ikke, det havde vel været der længe, ikke? Ja, som jeg syede sammen og puttede mere tæppe ind i. Og det er en af dem her, jeg snakkede om tidligere, som, hvad skal man sige, også er rester fra restekassen over på Statens Værksted, men hvor lidt kan man gøre for at gøre en skulptur? En sokkel, der er godt nok stadigvæk er sokkel, fordi der er noget ovenpå, men det er lige så meget et skab, eller hvad det nu er, ikke? Der ligger den her orange ovenpå, det er aluminium igen, som jeg bare flydende kastet i vand, for igen at springe en del af processen over. Og så er der nogle lære ting, som jeg fik foræret af. Det sker nemlig også efterhånden tit, når folk hører min måde at arbejde på, at folk kommer med ting og sige, jamen det må passe ind i din måde at arbejde på.
it's we have the rhythm of India. No, no. Stop. But you have the accent of the rhythm together. Ready? We can't hear now, but if we put to the sound speaker, no, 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 it won't help. Because you have this. You have to stop. Jeg så coyote, da der ingen coyote var. Jeg så en edderkop på den midterste huspæl gå i stå på grund af mig, reddet til at tale. Jeg skabte en sang om coyote.
en charmant sang over mig for selv at se. Men da han talte, sagde fader, nej, en charmant i et hus er nok. Allerede da skjulte min krop de guddommelige krystaller. Charmanen bøjede sig over mig og sugede dem en efter en. De var lange som ravne, men kusse, der de bevægede sig som hvide orme. Der sagde shamanen, se, jeg har taget dem ud, før de blev for store. Han skar et hul i en kæmpe kaktus og lod det forsvinde. Sneen ligger her. Sjælen stiger. Sang. Tønde små skyer er bredt ud over den blå himmel. Tønde små skyer er bredt ud. Åh, jeg er lykkelig, når jeg synger. Jeg synger om skyerne og himlen. Og så fuglen synger som jeg. Det er sprottedroslen, som synger. Og jeg standser for at lytte. Og så han er glad i hjertet. Jeg lytter til hans blå budskab. Netop. Tak, tak.